Trompeterne, som husarerne blæser på, det er de såkaldte S-trompeter. Det er trompeter, som ikke er udstyret med ventiler. Det vil sige, at tonerne får man frem ved at flytte munden op eller ned i et bundstykke, så man har altså ikke på ventiler, man sidder og trykker på, ligesom en almindelig trompet. Det er jo det, der gør det meget sværere at være husar, end at være vildbarter. Nu har jeg kun talt om trompeterne, og vores leder afgiver selvfølgelig på friserhesten. Friserne er en kraftigere hest, en almindelig hest, derfor kan den også være en tunge havre. Jeg vil også kunne se, nu har I lagt mærke til trompeterkorpset her, at de her røde svejle, og de er alle sammen med på skimtede heste. Det er sådan et gammelt af, og at de skimtede lidt til trompeterkorpset, det er jo
2001, når det usarer ikke mindst samtakt i stage med Lillands Livregiment. Og det gør så, at historien blev født tilbage nu til 1614, så vi er verdens ældste husarregiment. Rekorden, som husarerne bærer i aften, hvis I kigger den der tættest på den kommende stald, det er blå voldmænd, der har overgået i aften, når de Emil og Svejl. Efter at stå lige om lidt, med at ned imod den kommende stald, giver der så en, der hedder Gerns Mor. Det er, hvor man har husarerne med sin påstående. Når vi skorter for ekspertet pålægget, så bærer vi altid den røde husarpels på venstre skulder. Husarpels på venstre skulder, den beskytter os samtidig mod hverden på sandhug. Den er udstyret med stegetøj. Stegetøj, det er udover det ser rigtig pænt ud, så er det også en praktisk foranstaltning. I det at stegerne eller muskelskærme, som er påsyde, behøver der cirka 400 stykker af på hver stegetøj. De er påsyde, som sagt, og virker som værd mod tjent i hos os, som vi prøver ind på hest. Muskelskærme er spændt på hest. Jeg vil lige før chefen, hvem jeg er med at sige, at jeg er så forskellig, at jeg er så opløb. Men jeg vil gøre kæmpe den samme.
Det fortjener jeg så. Stor skål! Ja, der er lidt ligesom en hele vejen ned, og det er fint. Det er at sige, at lige så snart der øgen var, er det rigtig godt om. Det er bare et kort hoved, fordi der er skål ganske godt. Det er vist også til at få afledet din plads, fordi vi må nøjes tilbage fra at være her rundt omkring. Vi skal ud til opladser.